Det der med at bruge det, man allerede har, synes jeg i vores tilfælde giver god mening. Fordi frem for at bare dække beton, dæk af. Ja. Jeg synes, det er smukt, altså, når man får den slibet ned, og man kan se stenene og får den poleret op. Så det har vi valgt, fordi at, både æstetisk overvejelse, men også fordi økonomisk giver det mere mening for os. Ja. Frem for at bare dække det af. Og det er også med til at, at fastholde det udtryk, vi gerne vil have i huset. Hvor det er både råt, men også færdiggjort og fint. Det har været nogle af vores tanker hele vejen igennem, at vi skulle også kunne gøre noget selv i det her. Ja. Både mig og min kone. Og, ja, så, så her under de her plader, der ligger hen over det betondækket nu, det er, der er der simpelthen et færdigt gulv nedenunder. Der er et færdigt gulv. Det skal så lige mellemslibes og efterbehandles, men altså her har vi så et slibet betongulv. Ja. Og det er bare almindelig rå beton, der er ikke sådan taget ja. Særligt hensyn til, at, at det er en beton, der skal slibes, der ligger her. Nej, altså jeg har rådført mig med en rigtig dygtig håndværker, som både er smed og som har lavet meget betonarbejde i mange år, som vi så har brugt der, hvor jeg arbejder ind på tekstilen. Og han leverede nogle prøver til os, og så blev vi ret hurtigt enige om, at det var den måde, vi skulle gøre det på. Med størrelse på sten og farve på sten. Og ja. Og så har han været med ud og hjælpe med at støbe det, og så har min tømrer så gået og slibet det her gulv i flere omgange. Ja. Og når det så, og det mangler så stadigvæk nogle behandlinger. Ja. Som det så først får, når huset er helt færdigt. Ja, det gør det. Når vi, altså, sådan som den er nu, så er den meget sårbar. Altså, ja. Beton, der ikke er behandlet, er meget sårbar over for sol og fugt og farve. Og også mens vi slib, der kan vi godt se, at nogle af bladene faktisk, de blev brændt i solen i august måned. Det gav plamager og mærker på gulvet. Ja. Så det handler om at få det højtidsrenset væk, og så få dækket af. Og så offer vi noget plastik og nogle masonitplader på, for at beskytte det. Ja, så når huset engang er lukket, inden vi flytter ind, så skal det lige finslibes og behandles med noget. Og hvad lukker du det så af med til sidst? Ja, men der er jo flere muligheder. Altså, den nemme, det er jo nok være en epoxy, men når jeg hører over epoxy, så tænker jeg med det samme. Det lyder ikke særlig bæredygtigt. Nej, indeklimamæssigt også. Og afgiftning af gas, så det kunne være en akryl. Det kunne måske være en voksbehandling. Vi har ikke fundet den rigtige endnu. Man kan sige, der er fordele og ulemper ved nogle af de der lidt mere mindre miljøvenlige produkter, de holder også bare længere tid. Ja. Og når vi har nogle store glaspartier, skal vi også tænke på, at vi bruger et produkt, som ikke begynder at, som også er UV-resistent. Ja. Som ikke tager skade af sollys og sådan noget. Ja. I landsbyen Nybo uden for Herning har Anne-Louise og Mikkel valgt at bygge et bæredygtigt liv. Det er ikke kun byggeriet, der skal være bæredygtigt. De ønsker et liv med tid til naturen, familien og deres børn. På grunden her har Mikkel og Anne-Louise hevet et gammelt hus ned. Her vil Mikkel og Anne-Louise skabe et nyt liv på en meget mere bæredygtig måde, end man normalt ser. Du har alle siddet og renset mursten. Ja, ja, det har jeg da. Indtil min arm var gummi, Tarzan arm. Ej, ja, det var godt nok, det var hårdt. Det var hårdt. Ja, vi glæder os til den dag, vi kan se færdigt værk, ja.
Nu håber jeg snart, at der ikke er flere mursten. Ja. Ja. Og hvis du så skal købe sådan nogle sten, så koster de også 12-15 kroner stykket. Så kan man godt regne ud, hvis man har 4.000 sten, så har man også sparet nogle penge. Når man har din ryg, ja, så kan man ikke selv gå og gøre tingene. Nej, det kan man ikke. Så man må, man må bruge sin energi der, hvor det giver mest mening. Hvilke varmekilder kommer I til at have i huset? Jamen, vi kommer til at have en luft-til-vand varmepumpe herude. Vi har ikke noget fjernvarme herude. Så det var den løsning, vi endte med at vælge. Jeg var ved at kigge på jordvarme og få priser på det. Det var en lille smule dyre etablere. Og jeg skulle bruge også 500 kvadratmeter af haven til at grave slanger ned. Og det har vi også plads til, men på sigt, når vi gerne vil lave ting i haven, og beplante haven, og køkkenhave, og ja, så tænkte vi, det var ikke den chance, vi gerne vil tage med at beskygge grunden på den måde. Så det handler om at have den der fleksibilitet i forhold til at kunne stadigvæk bruge haven. Om man skulle lave en naturpool, eller en boldbane, eller plante en masse frugttræer, ja, det var vigtigere for os. Så vi valgte at få lavet den. Altså, det bliver en luft-til-vand varmepumpe, som vi så har forberedt til. Hvordan er effektiviteten i sådan en sammenligning med jord til luft? Ja, eller jord til vand? Hvad jeg kan forstå, så er det en lille smule mindre effektivitet. Men altså, det man så kan sige, det er, at de bliver bedre og bedre med tiden. For os handler det også meget om økonomi, at, ja, at der var en del penge at spare ved at vælge sådan en. Og i sidste ende, så betyder pengepunkten også noget for os, fordi det betyder, at vi kan sidde billigere, mere fleksibilitet, mere tid til vores børn og lave de ting, vi gerne vil lave. Så det har vi valgt at prioritere højere. Ja, I prioriterer skarpt økonomien over det hele her, ikke? Ja, jo. Jo, jeg har et stort Excel-ark, hvor jeg sidder og krydser af og plusser og minuser, når ringerne kommer ind for at finde ud af, hvor vi ligger henne, og hele tiden sådan prøver at se, hvor jeg kan spare henne. Ja. Og hvilken løsning jeg giver mening i forhold til os. Ja. Og du har en forventning om, at du kommer til at kunne bygge det her for? Ja, men det er noget, der siger mig 2,5. 2,5 for, ja, 200 kvadratmeter? Ja, ja. Det har jeg en idé om, det kan lade sig gøre. Hvordan er den kvadratmeterpris sammenlignet med typehuse? Det skulle gerne blive lidt billigere, og det er fordi, at jeg er inde over projektet, og jeg bruger de håndværker, jeg kender, og får lavet nogle gode aftaler og indkøbspriser. Så jeg er overbevist om, at det bliver billigere end et typehus. Det er 12.500 per kvadratmeter. Ja, det er der omkring. Ja. I forventer at komme til at ligge på. Ja, i gamle dage, inden de stak helt af med priserne, så sagde man, at man 8.000-10.000 per kvadratmeter som bygget selv. Og det gør jeg jo ikke helt. Jeg har valgt at bruge håndværker til mange ting, og så derfor finder jeg, at det er lidt smule dyrere, og håndværkertimerne er også blevet lidt dyrere sidenhen. Se i bakspejl, at vi har fået en god forhåndsvurdering på projektet, så er jeg overbevist om, at vi kommer til at sidde godt for den. Ja, men hvis man siger, at det her det kommer til at ligge på 12.500 per kvadratmeter, hvad bygger man type hus for i dag, per kvadratmeter? Jamen altså, hvad bygger man? 150 kvadratmeter for 2,5-2,7 måske. Ja. Så det, ja, i hovedregning, hvad giver det? Jeg tror også, du ligger omkring det samme, måske en lille smule mere, 15.000 måske, per kvadratmeter. Ja. Ja. Og så er det selvfølgelig også begrænset på mange måder. Hvis du sammenligner med et typehus, altså hvis du køber et færdigt hus, og du ikke har nogen tilvalg, jamen så får du også et fornuftigt projekt, men så snart du begynder at lave nogle ændringer og lave nogle tilvalg og skifte materiale ud med noget andet, jamen så bliver det bestemt noget dyrere. Det gør det jo lynhurtigt. Det gør det, ja. Og den proces skal I jo også igennem. Hvad er det for et køkken, der skal være derinde? Og hvad er ja. Det?
Ja, og man skal bruge nogle IKEA-skabe, eller man skal lave nogle selv, eller man skal have tømmeren til at lave dem. Det, altså, der er jo mange måder at gøre det på, og fordi man har en tømmer til at lave nogle skabe, det er ikke nødvendigvis billigere, men altså, ja. Så der skal virkelig nogle overvejelser til, og flise på badeværelset er nogen, man gerne vil lave selv, eller ja, der er rigtig, rigtig mange overvejelser der, der skal bruges tid og energi på. Og der er så langt er du slet ikke? Nej. Der har du bare sat nogle beløb af? Jeg har sat nogle beløb af. Jeg har brugt mine erfaringer fra mit arbejde om hvad tingene koster, og sat nogle beløb af, lagt lidt oveni for at sikre mig, at det bliver overholdt, og så har jeg fået nogle gode kvadratmeterpriser på el og VVS. Jeg har ikke fået eneste fast pris på noget. Nej. Det er overslagspriser. Og det gør jeg alene, fordi jeg kender de håndværker, jeg bruger. Jeg har regnet mig frem til, at jeg har en tømmer gående i 6-7 måneder fuldtid herude. Ja. Og det er det, jeg budgetterer med i forhold til, ja. Og han er også drivkraften bag det her. Jeg vil aldrig have kastet mod i sådan noget som det her, hvis ikke jeg havde en marker som ham. Sådan en, der kan tage ansvar og få tingene til at ske og løse tingene rigtigt. Så. Ja, sidst vi talte sammen, der havde du planer om, at selve råhuset skulle bygges af et firma. Ja. Men det har du så ændret lidt på alligevel? Det har jeg ændret lidt på, fordi jeg mødte Mihai, og vi har haft et rigtig godt samarbejde. Og han mente, at han kunne gøre det billigere. Og jeg kan godt forstå, hvorfor folk gerne vil købe færdige råhus med tagkassetter og vægkassetter. Og det gør man ofte til den grund, at man hurtigt kan få stillet et hus op og få den lukket. Og man kan holde vind og vejr ud og få styr på fugten. Men vi har ikke fået særlig meget regn her på det sidste. Og når væggene er rejst og spærren er på, jamen, så kommer der tag på. Og så kan tingene begynde at tørre ud af sig selv. Ja. Og så bliver væggene så også lukket. Og fordi vi vælger at have en diffusionsåben konstruktion, jamen så tager det den tid, det tager for at det tørre ud. Ja. Så huset ikke bliver pakket for hurtigt ind. Ja. Oftest man ser i dag, det er, at mange huse, de træhuse i hvert fald, hvis de bliver pakket for hurtigt ind, jamen så når fugten ikke at komme ud af huset. Nej. Og det er også derfor, mange vælger at bruge gasbeton og mursten, fordi det er nemmere at styre fugten under byggeperioden. Så alt så noget med at finde genbrugsvinduer og... Altså, hvis jeg... Genbrugsvinduer har jeg, men der vil jeg nok bare tage roden ud og bruge træet. Ja. Jeg har en del mahogni vinduer, som er rigtig godt træ, som jeg regner med at bruge til at lave nogle inventar med og sådan noget. Udfordringen med genbrugsvinduer, det er, at de ikke overholder de krav, der er i dag til vinduer. Nej. Du skal op og have en energiklasse A. Så det er højst sandsynligt 3-lags ruder. Der er nogle få vinduesproducenter, der kan lave med 2-lags, men det er nogle andre krav til byggeri i dag. Og sådan et hus, som du bygger her med de isolerings... Går du så højere end de isoleringsnormer, der er krævet, eller lægger du dig på byggereglementet? Det gør jeg. Jeg har fået regnet på, jeg får ind til at regne på, hvad der skal til for at overholde 2018-kravene. Og det gør vi så. Og så har jeg også fået ham til at regne på, hvad skal der ekstra i for at overholde 2020-kravene, altså den der frivillighedsklasse. Ja. Og det gør vi så, fordi at, jeg synes, det er nogle relativt få penge ekstra, man skal ligge i det. Det betyder simpelthen, at du lægger 25 cm mere isolering i din ydervæg, og 30-40 cm med i loftet. Ja. Eller 30-40 mm med i loftet. Så det... Og der er ikke endnu mere restriktive krav på vej? Jeg ved godt, det ikke bliver krav, du skal overholde, men... Nej, men det... Jo, det kommer der. Altså, hele det her med materialer og LCA-beregninger, altså livscyklusanalyse hedder det så, hvor man finder ud af, altså, hvor meget materialer har belastet miljø under, hvis du tager træ for eksempel, når det er blevet faldet og fragtet og bearbejdet og de der ting. Så alle materialer har en værdi, hvor meget de belaster miljø på.
Og sådan som det er nu, så er det ikke, der er ikke nogen krav, vi skal overholde, men vi får lavet en beregning på det, når huset er færdigt, så vi har den. Men det forestiller mig, at det kommer også til enfamilies hus. Så var der en, der gav mig en lang forklaring på et tidspunkt om, at træfiberisolering, som du så skal bruge, ja. Det er ikke særlig godt dokumenteret endnu, men det har faktisk en langt højere isoleringsevne end tilsvarende rockuld eller glasuld. Ja. Det holder ganske enkelt. Han havde et en helt forsøgsopstilling, hvor man kunne se træfiber, rockvul og flamingo. Ja. Og så havde han en varmekilde og et termometer under. Ja. Og så kunne man simpelthen ved selvsyn se, at der var en væsentlig bedre isoleringsevne i træfiber. Mm. Men det bliver ikke godskrevet for det, fordi det er ikke dokumenteret tilstrækkeligt. Og man må jo have en eller anden måde, man tester almindelige isoleringsmaterialer og har testet det på i mange år. Ja. Hvad er grunden til, at træfiber ikke falder bedre ud der? Jeg har en formodning om, at de testmetoder, som der bliver anvendt i et år, de er jo ved, at vi har brugt mineraluld og tilsvarende igennem så mange år. Så over tid, så er måden, man har testet og dokumenteret de egenskaber, det har, det er blevet tilpasset til det produkt eller det materiale, som man har testet på. Og det kan man uden videre overføre til træfiberisolering eller træmaterialer, eller det hele taget biogenmaterialer. Fordi nu snakker vi, snakker rigtig meget træfiber og træ et år, men sådan noget som halm vil vi også komme til at se, der kommer til at blive brugt ind i, og vi vil komme til at se kamp, og vi vil også komme til at se hør blive brugt i byggeindustrien fremadrettet. Og det er klart, vi er nødt til at have de egenskaber frem, som det faktisk har, som differencierer sig fra det, der bliver brugt i dag af den konventionelle. Nu skal du til at begynde at kigge lidt på det der, for nu begynder der at ske noget. For vi er oppe på 50 grader næsten. Ja. På 50,4 grader er vi oppe på mineraluld, og træfiberen har flyttet sig 0,1 grad. Og vi er på 31 grader på flamingoen. Så flamingoen er i virkeligheden meget bedre end træulden, eller mineralulden. Ja, det er den. Men det giver, nu er der virkelig forskel, ikke? Ja. 54,4 på mineraluld, 22,5 på træfiber, og 32 grader, 32,2 på flamingo. Og det der, mener du, vil være en mere fair måde at... Jeg ved, om den er mere fair, men det er i hvert fald en simpel måde at vise, hvordan varmen den vandrer i materialer. Det er. Og der er du så, du siger, når lyset så bliver slukket, ja, så tager det også længere tid, før at træfiberen, den vender tilbage til, ja, til rumtemperaturen. Ja. Nu går den snart på 70. Nu slår den lige ved 70, og så er det mere nemt at se en føling, den slår sig fra omkring 70 grader. Og der er også grænser for, hvor varm man gerne vil have flamingo til at blive. Ja. Den er begyndt at synke lidt der i midten, ja, kan jeg så sige. Men altså, det taler for sig selv. Ja, 70. 70 grader mod 23. Så den er steget 1 grad. Og så tager jeg den der. Og 36, 37 næsten. Det er akkurat det samme, der sker ind i isoleringen. Det er, at når du påvirker det med kulde og varme, jamen så sætter du i princippet en bevægelse i gang i luften.
Og har du en kold luft på udvendig side og en varm luft på indvendig side, du kulden udefra, når den kommer ind i isoleringen, hvis luften er lav, så den står stille, så sætter den kulde og nedfald, der kommer ind fra den udvendig side, og den sætter luften i bevægelse. Sådan at du trækker i princippet kulden ind, det kommer til at køre i cirkel ind i selve væggen. Ja. Det er også en af de ting, vi tager hensyn til i vores testmetoder i dag. Det er stadigvæk forholdsvis nyt på markedet at bruge træfiberisolering i Danmark. Men der kommer mere og mere og mere af det. Norge og Sverige har været rigtig langt fremme med det, og Tyskland og Schweiz. Så jeg forventer, at der kommer mere af det. Oftest, altså grunden til, at folk oftest vælger det er, fordi du kan lave en diffusionsåben vægkonstruktion. Ja. Så frem for at have en dampspærre i din ydervæg, så lægger du en dampbremse. Ja. Så den er med til at bremse den fugt, så du kan styre, hvor meget fugt der kommer igennem væggen og ud af huset. Og så kan man så sige, så lærer du også CO2, i stedet for at bruge en masse CO2 på. Og... Ja. Fordi det er jo træ, som... Ja, som kan plantes igen og laves til uld og fiber igen. Ja, altså, men man kan sige, at den CO2, som er opmagasineret i din konstruktionstræ, men også i træfiberisolering, ja. Det kommer jo formentlig til at stå der i 100 år, eller? Ja. Hvor det så ikke gør skade den tid. Ja, præcis. Og hvis du havde valgt glasuld eller rockuld, jamen så var der brugt en masse CO2 på at fremstille det. Ja. Og man kan sige, at træfiberisolering, det er jo også et meget mere behageligt materiale at arbejde med. Ja. Det kan man godt kravle ind over med bare mave uden at... Ja. Det, man skal selvfølgelig støve og brille, når du skærer i der på maskiner, men altså, når du går og isolerer med det, jamen det er noget helt andet at have i fingrene, frem for rockhul eller glashul her. Ja. Ja. Men vi vil følge dig, Mikkel, og se dit hus blive færdigt. Om alt går vel, så når vi også en gang til næste år og se, hvordan det ser ud, når I flytter ind. Ja, med gang foråret, hele sommerferien. Ja. Ja. Så du er mere fast i kødet på tidsplanen, end du har været tidligere? Ja, fordi nu er vi i gang, og nu har jeg lavet nogle gode aftaler, og det handler om at holde den kørende. Ja. Så man ikke... Så vi skal have lukket ind vinter, og så... Så skal vi være færdige inden sommerferien. Ja, nemlig. Du har orienteret huset. Og det var derfor, du gerne vil købe et stykke jord inde ved siden af. Ja. Fordi du vil gerne have det til at vende. Ja. På den her måde nu, det her, det bliver stue, og køkken kommer her. Og her kan vi jo næsten allerede forestille os, hvordan solen kommer ind af vinduerne. Mm-hmm. Ja. Klokken den er sådan ved 2 om eftermiddagen her, og der står solen jo direkte ind. Ja. Det har været vigtigt for os at udnytte den udsigt, der er, og få så meget sol ind i huset som muligt. Så bygningen er egentlig, altså huset består af to længere. Den ene, den vender stik mod syd, altså hvor gavlen vender mod syd, og så er den anden 90 grader, hvor du har en lang facade mod syd. Så i stort set hele huset, uanset hvor du befinder dig hen, så kan du altid orientere dig og se, altså opleve udsigten og den natur, vi har dernede. Om det er så køkkenalrum eller soveværelserne og gang, når du kommer ind i huset, jamen, så kan du med det samme, du kan kigge igennem huset, og du kan se, der sker noget rigtigt, der sker noget andet dernede. Ja. Jo længere du kommer ind i huset, jo mere vil du så opleve af naturen. Så når du kommer ind i køkkenet og alrum, så vil du have det store glasparti ud, og du kan kigge mod øst, lidt mod syd. Og når du kommer ind i stuen, jamen, så får du hele oplevelsen. Så ligesom, man bygger gradvis op til at kunne virkelig opleve udsigten dernede. Med det sagt, men har du så også vesten? Har du også solen mod vest om aftenen, når du skal sidde og grille? Og... Det har jeg, fordi det har jeg for enden af huset hernede, og jeg har også 7 meter for hver side af huset, så vi har mulighed for at sidde på alle sider af huset. For der også, har det også været vigtigt, at jeg ikke bygge for tæt på vejen. Ja.
Du har trukket et godt stykke ned. Det har jeg. Jeg har trukket cirka 12-13 meter væk fra vejen, og det er flere årsager. Så det, den ene det er, at vi har ikke noget fortov derude. Så når vi får gæster og besøgende, jamen, så skal det kunne holde på vores egen grund. Så der skal vi i hvert fald kunne have 5 biler holdende. På sigt vil jeg også gerne have et garage med værksted. Ja. Og så kan jeg bedre lide ideen om at trække huset lidt væk, så vi også kan få noget forhave. Det er jo også et sted, at du kan møde naboerne og børnene kan lege sammen med hinanden. Ja. Så det har været vigtigt at trække den væk fra vejen. Så kommer den også til at ligge bedre på selve grunden, og så ligger den også imellem de store træer her. Ja, og sådan et træ der, det er jo flot, men det giver også en masse affald ned på huset. Det gør det. Og det er jo det er et valg, vi har taget, fordi at, vi vil gerne have noget natur på alle sider af huset. Og så må vi leve med, at jamen, så skal der renses tagrender. Og det kan være, at man skal have nogle specielle tagrender, som er nemme at rense, for eksempel. Men jeg kan sige, at altså, det gode ved at have sådan nogle store træer mod syd, det er også, at de skaber også noget skygge om sommeren. Ja, ja. Og vi har fået dem beskåret, så vi kan kigge ud under træerne. Ja. Så det har vi accepteret. Og dem har du så fået, de træer, de stod oprindeligt i skæld. Ja. Men ved at du har fået noget mere grund købt til, så har du fået dem ind på grunden i stedet for. Ja, det er jo det. Så det ligger nærmest midt på grunden nu, de store ahorntræer. Og så har vi så fået en lille klønge derovre. Ja. For mig ser det mere tiltænkt ud, at huset ligger herinde. Ja. Så det har været, mens jeg har skitseret, det har været, okay, hvor stor grund har vi, hvor er de store træer henne, så vi ikke kommer for tæt på dem, men de kan stadigvæk opleves ind i huset og i haven. Ja. Og sådan et fundament, du bygger her, som jeg næsten bare ligger på flamingo og sådan noget, der kan du ikke få problemer med trærødder, der gror. Nej, vi holder også godt langt på træerne. Ja. Så det er jeg ikke nervøs for. Så må træet lade liv, hvis det sker. Hvis det så sker, ja. Så vi har også planer om at plante flere træer. Som man kan se over mod naboen, så er der også åbnet ret meget op. Kommer også et nyt byggeprojekt derovre. Det gør det. De er så også i gang med at lade Alexander Grus ud. Og, ja. Og skal måske gøre det på samme måde, som I gør? Nej, jeg tror, de laver en traditionel fundament. Bygherren var også noget overrasket over, eller han har ikke set den her byggeteknik før i forhold til at bygge direkte på sand. Men det kan jo også lyde lidt angstprovokerende, hvis man ikke ved, hvad det handler om. Det kan det, men altså for mange, mange år siden, der var jeg med til at bygge min forældres hus, og der brugte vi den samme metode. Ja. Og den står der stadigvæk i dag uden problemer. Ja. Og jeg kender flere store byggefirmaer, som bygger i 1,5-2 etager med det samme system. Ja. Rækkerhus og enfamilieshus. Ja, det er så veldokumenteret. Og hvis du har styr på din geotekniske boring, og du ved, hvad det ligger nede i jorden, og hvad det kan holde til, jamen, så er jeg ikke nervøs for det. Nej. Det viser jo lidt om, hvor lang tid det tager at ændre folks opfattelse af, hvad man kan og hvad man ikke kan. Præcis. Der er meget, rigtig meget byggetradition, som er med til at fastholde folk. Som ikke nødvendigvis gør byggeri bedre? Nej, ikke nødvendigvis, nej. Ikke nødvendigvis. Men hvad med, at det skal kaste ud i at bruge nye byggeteknikker og nye byggematerialer og tage en risiko? Hvem skal løbe risikoen? Det er jo det. Ja. Her på Kanal Vest vil vi følge Mikkel og Anne-Louise i jagten på deres drømmehus, lidt uden for Herning i landsbyen Nyborg.